Så er ikke, når der er så meget skygge på den her hat lige nu. Så tag den op som en gyse. Det har jeg også tænkt mig. Så. Sådan der. Nå. Skal vi synge en sang for dem? Lad os synge en sang for dem. De dejlige piger på Aarhuset. 1, 2, 3, 4. Nana og klar, I holder konfirmation en fredag eftermiddag. Vi håber I nyder den, spiser masser af mad, vi ville ønske vi kunne være der. For I er nogle dejlige piger, og vi er pjattede med jer. Startet på størst med en TikTok, nu er I snart højere end aske. Men husk nu bare at nyde det, med masser af gammel og fryd til, søde piger, det er I begge, både Clara og Nana. Ja, I er begge fantastiske, men også vidt forskellige. Det er fuldstændig rigtigt, og det er som I kan lide det. Seje piger, det er I begge, både Nana og Clara. Fra Aarhus A. Nej, de er fra Aarhus C. Som i en dyr går skås, kommer små af trukker nummer to. Men jo fandme så klog, ja. Selvom I er bybørn, kan I jo lide duften af gylde på landet og en trampolin. Kører ATV'er, besøg fra Nana og Clara. Det elsker alle jo bare, frække piger. Det er I begge, både Clara og Nana. I er begge fantastiske, men også det vidt forskellige. Det er fuldstændig rigtigt, og det som I kan lide. Kloge piger. Sport, for eksempel atletik, tennis og mere. Træner tidligere om morgen, før I tager i skole. I er fandme for seje. Så Bo, han er jo sportsdirektøren. To Wimbledon finalister, befødt samme dag i 2004. I skyder hårdt til bolden, uden at miste kontrollen. Men jeg selv, dygtige piger, det er I begge, både Clara og Nana. I er begge fantastiske, men også vidt forskellige. Det er fuldstændig rigtigt, og det som I kan lide. Smukke piger, det er I begge, både Nana og Clara. Kommet hjem fra Sydamerika igen, så skal vi i biografen sammen med alle fire. Ja, det synes jeg, vi skal. I bokser og bokser, i smertige bokser, der får os to små piger. Vi voksne så hurtigt, vi kan ikke vinde mere. Nej, nej. Store piger, det er I begge, både Clara og Nana. Det er faktisk ikke særlig sjovt, det er så vores følelser.
vores kusiner. Det er i begge bud klart. Dejlige piger, det er i begge både Nanne og Clara. Fantastiske, men også vildt forskellige. Og det er det, jeg jo siger, det er sådan, vi kan lide dem. Skønne piger, det er i begge både Clara og Nanne. Nu har I hørt vores sang, vi håber ikke, den var for lang. Vi håber, I får jer en helt fantastisk konfirmation. Tillykke med konfirmationen, piger. Og begge to. Vi ville ønske, vi kunne være der. Ja. Men vi giver en tur i biografen, når vi engang er kommet hjem. Ja. Kryds godt. Det har jeg ikke filmet. Nej, nej.